Pernille, vi skal starte et sted. Ja. Jeg tror, vi starter her. Okay. Når det er sådan, at hvis vi kigger på dig, og kigger på dit liv og dit virke de sidste mange år, så tror jeg, at der er mange, der vil se dig som en stor succes. Der er mange, der har set, der har opnået nogle ydre succeskriterier på nogle parametre, som det er de færreste fundet, må man vel godt tillade sig at sige. Yeah. Du har været på en enorm lang rejse, og jeg har en enorm respekt for der, hvor du endte. Så stor respekt for det. Tak. Ja. Ja, virkelig tak. Det var super dejligt. Jeg blev mærke i dengang, at vi snakkede sammen inden interviewet, sådan der snakkede om, at vi skulle snakke om sådan noget, at du fortalte sådan egentlig meget åbent, det jeg virkelig godt kan lide ved dig, det er, at du er ufiltreret. Ja. Jeg tror på, at vi får de bedste snakke ved at være ufiltreret, og kunne snakke om de her ting åbent. Den her podcast er født i en af mine største livskriser, og en af de måder, jeg kom igennem på det, var ved at være meget åben omkring det. Yeah. Så jeg tror enormt meget på, at vi mennesker går rundt med mange ting inde i os selv, som vi ikke får ud. Yeah. Og det var derfor, jeg egentlig også fandt det som et godt sted at starte, den snak, vi har nu her. Det her med, fordi at den her ydre succes, kan du prøve at fortælle mig, hvad der skete her? Du traf et markant anderledes livsvalg for et halvt år siden nu. Ja. Kan du prøve at tage mig og tage lytterne lidt med ned i, hvad skete der for dig? Og hvorfor er det lige pludselig, at al den her ydre succes, som du har opnået, at det bliver sådan sat i relief, eller jeg ved ikke, hvordan man skal sådan formulere det. Ja, det er i hvert fald blevet udskiftet. Jeg har heldigvis også stor succes med det nye virke. Ja. At hjælpe mennesker. Men jo, det kan jeg godt. Det starter jo længere tilbage end for et halvt år siden, så jeg stoppede jo som direktør 31.12. Og i dag er det jo juli måned lige om lidt, ikke? Så det er jo 7 måneder siden faktisk, tiden flyver jo afsted. Men det startede faktisk et par måneder før det. For det første så, da vi solgte vores virksomhed til det her børsnoterede selskab, der havde jeg en bindingsperiode på 2 år. Så jeg måtte ikke sælge mine aktier i 2 år, jeg måtte heller ikke sige min stilling op i 2 år. Så det var ligesom det, jeg var blevet bundet til. Og det, der skete på den rejse, som jeg ikke ville have været for uden, fordi så havde jeg nok ikke siddet, hvor jeg er i dag. Men ikke desto mindre har det været super hårdt. Det, der skete, det var, at ham, der havde købt vores virksomhed, han døde faktisk af mavetarmkræft 4 måneder efter, han havde købt vores virksomhed. Og når jeg siger købt virksomheden, så har jeg fået en meget, meget, meget lille smule penge ud i hånden, og størstedelen af mine penge fik jeg faktisk i aktier. Og det var fordi, at jeg gik med på, at okay, vi skal så til at løfte et større selskab, og de her aktier her skal så helst 4-dobles eller 5-dobles. Men det var desværre ikke sådan, det blev. Så da Klaas, han faktisk døde 4 måneder efter, han havde købt os, jamen der startede virksomheden bare med at gå ned ad bakke. Og vores aktier har faktisk faldet 92% siden. Så det er ikke en dans på roser, og det er heller ikke nogen solskinshistorie. Så uanset hvor meget succes man faktisk tror, at jeg har skabt udefra, så da vi valgte at sælge vores virksomhed til det her børsnoterede selskab, så blev tæppet faktisk mere eller mindre revet væk under os. Og det gjorde det også for mig. Så jeg har altid elsket det, jeg lavede. Jeg har elsket at skabe et af Danmarks første agencies inden for influencer marketing for 9-10 år siden snart. Og være på den rejse med at fusionere med de svenske drenge fra Cube, og kalde det for Cube, til så at sælge virksomheden til Syncro Group. Men det, jeg altid har gjort i mit eget virke, er, at jeg har været rigtig påpasselig med ikke at bruge flere penge, end jeg havde. Så jeg har altid været god til at beholde en god bundlinje og passe godt på mig selv, og passe godt på mine medarbejdere, og ikke vækste hurtigere, end jeg vidste, jeg selv kunne følge med. Men alt det blev ligesom taget væk fra mig, da jeg solgte virksomheden. Så det eneste, jeg skulle, det var jo selvfølgelig, fordi aktierne faldt, så jeg skulle lave flere og flere penge. Og der kan man sige, der kulminerede mit liv nok for mig i forhold til, at for det første var det jo ikke længere min virksomhed. Så da jeg sad som direktør for det danske selskab i Nordiske Cube, jamen så ejede jeg lige pludselig kun aktier i hovedselskabet, som også havde 3 andre virksomheder. Og selvfølgelig følte jeg jo stadigvæk, at det danske selskab var mit og min baby. Men jeg gik lige pludselig på arbejde og fik at vide, at jeg skulle omsætte for dobbelt så mange penge, som jeg havde gjort eller havde sat mig målet for. Og så havde jeg jo i princippet en chef lige pludselig. Og det er ikke, fordi jeg ikke kan fungere under et andet menneske, som kan inspirere mig, men at få at vide, at man bare skal omsætte for nogle flere penge, synes jeg ikke var særlig inspirerende. Så jeg følte mig som et tal. Jeg følte ikke, at jeg længere brændte for det, jeg lavede. Jeg kunne også godt mærke, at jeg var ved at blive slidt op og slidt ud. Min datter fandt mig grædende i køkkenet efter et ledermøde, hvor min leder havde sagt til mig, at jeg kan ikke mærke dig længere.
Jeg ved ikke, hvor du er. Vi ved ikke, hvor du er henne, og så er det ikke særlig fedt for os at være her. Og der måtte jeg bare indrømme over for dem og sige, jamen, jeg kan godt forstå, at I ikke kan mærke mig, for jeg kan sgu heller ikke mærke mig selv. Og så brød jeg jo grædende sammen og tænkte, okay, det var det. Nu må jeg tage en beslutning om at skulle videre. Og det var i oktober sidste år. Og jeg havde kun min kontrakt til 1. november. Så relativt hurtigt derfra sagde jeg mit job op, uden faktisk at vide, hvad fanden jeg skulle. Så det krævede så meget mod, at det forstår man slet ikke. At gå fra en en stor direktørløn med fast arbejde, rigtig fedt kontor inde i Kronprinsensgade, super dejlige medarbejdere, high rolling life, kan gøre det med venstre hånd i princippet, til at springe ud over kanten og ikke vide, hvad fanden jeg skal leve af. Og jeg har også nogle udgifter, der skal betales, og 2 børn, der skal forsørges. Så det har været ekstremt livsændrende for mig faktisk at tage den her beslutning her. Ja. Som jeg så tog, og jeg erstattede så, fandt ud af, at min salgsdirektør heldigvis ville overtage min stilling, så på 6 uger var jeg faktisk ude af virksomheden. Ja. Som jeg havde brugt 9,5 år på at bygge op. Respekt for modet. Ja, tak. Først og fremmest, det er... Ja, det kræver fandme noget. Ja, det gør det jo af de fleste mennesker. Jeg kan ikke sige andet, end jeg forstår godt, man bliver siddende i sit velbetalte job. Ja. Vel også egentlig fordi, at altså, vi mennesker er vel, og det er ikke fordi, det skal handle nødvendigvis om det, men vi mennesker er jo også lidt sådan prone til det her sunk cost bias, ikke? Altså det der med, hvis først, jo mere vi investerer i det, jo sværere jo sværere er det for os at give slip på det. Og jeg tænker, det for dig med det indløb, du har haft, så længe du har kørt, 9 år og så videre, og så det der med egentlig at så sige, det er ikke mig længere. Jeg er endt et sted, hvor jeg ikke drømte om, jeg ville være. Ja. Det må være ekstra svært, tænker jeg. Ekstra svært, og så hele mit fundament for, hvem er jeg, hvis ikke jeg er influencer queen Pernille Lotus. Wow. Ja. Den slog sgu også. Det har jeg også grædt over mange gange inden. Fordi at min identitet var 100% bundet op på den serie, jeg har lavet på DR, de podcast, jeg har medvirket i før årsskiftet, og selvfølgelig de scener, jeg har stået på. Jeg har jo stået på nogle af landets største scener og holdt oplæg omkring, hvad er trends og tendenser inden for influencer marketing, og det var jo noget, som blev revet væk under mig, samtidig med at jeg sagde min stilling op. Ja. Altså fuldstændig. Det stoppede jo bare fra den ene time til den anden. Ja, for det var vel også et opgør med den Pernille, du havde været? Ja, det var det, og så var det nok også lidt et opgør med hele branchen. Fordi det, jeg laver i dag, er jo faktisk, at jeg måske samler stumperne op for de mennesker, som især de unge, som har siddet i rigtig mange år og kigget på alt det liv, de tror, de drømmer om. Altså, lad os bare kalde det en spade for en spade. Altså de influencers, som har indflydelse på de unge mennesker og alle os andre generelt. Det er jo ligegyldigt, om vi er unge eller lidt ældre. 42, ja. Hvis du vil gerne vil spørge. Nu sagde du det selv, så. Jeg har ikke noget mod at sige, at jeg lige har fyldt 42. Alt er godt. Ja. Men jeg er også under indflydelse af, altså, jeg bevæger mig jo mere og mere væk fra sociale medier. Det gør jeg. Vi kunne snakke længere om det. Jeg vil sige det på den måde. Jeg er glad for, at du har fundet hjem. Ja, tusind tak. Jeg er ikke fundet hjem endnu, men jeg er rigtig godt på vej. Så det er virkelig noget, der optager mig ekstremt meget, og den eneste årsag til, at jeg elsker at blive ældre, det er virkelig, at jeg finder mere og mere hjem i mig selv. Jeg føler en anden aura omkring mig, jeg føler en anden selvsikkerhed. Jeg bliver også selvfølgelig også anerkendt på en anden måde i dag, fordi jeg hjælper mennesker. Der er jo tit nogen, der græder, når de kommer til mine breathwork sessions. Ja. Så det er jo rigtig dejligt forløsende, at folk kommer hos mig for faktisk at få det bedre. Så det er en større anerkendelse, end at sælge sin virksomhed for 55 millioner. Ja. Nå, men det er det faktisk. Jeg ved godt, at jeg lige smiler lidt derinde, men det er det. Det er virkelig. Det er sådan, det er autentisk, det er rigtigt, det er kærligt, det er omsorgsfuldt, det er i flow med universet, og jeg føler måske også, at min egen vej, både med mit mod her i min forretning, men også min barndom, min ungdom, min teenageår, hvor jeg har været rigtig mange hardcore ting igennem, måske faktisk giver mening lige præcis nu, hvor jeg står og skal holde rum for andre mennesker, som er bange for livet. Man kan vel i hvert fald sige, at du har testet livet på en anden måde. Måske, og det gør der måske også. I yderkanterne og i det hurtige spor. Lidt ekstrem menneske, ikke? Kan man godt sige det? Jo, det er jo meget sjovt, for det tror jeg ikke selv, jeg tænker over, om jeg er, men det er nok. Og så tror jeg også, at det, der er, hvorfor du for eksempel siger det, det er fordi, at jeg jo ikke har noget filter. Så jeg stiller mig jo typisk ud med alt min sårbarhed. Og alt, hvor jeg har været ødelagt og skulle samle mig selv op. Og der er jeg jo ikke bange for at skrive på sociale medier i øvrigt, altså både på LinkedIn og Instagram. Så jeg er ikke bange for... Så jeg forstår godt, at du kalder mig et ekstremt menneske. Altså, fordi det er jo, jeg lyner jo helt ned, når jeg uploader noget. Jeg sorterer jo ikke noget fra, inden jeg taler heller.
Det tror jeg, vi kommer tilbage til, Pernille. Det kunne jeg godt lige høre i vores forsamtale. Der var noget der med en shitstorm. Der er noget, man måske kunne snakke lidt om. Men jeg tror faktisk, jeg vil dobbeltklikke lidt mere og snakke lidt mere om... Jeg synes, det er vigtigt at snakke om mod. Jeg synes, det er vigtigt at snakke om at ændre ting, man ikke trives i. Jeg ved godt, det kan godt måske være lidt hårdt at snakke om, men samtidig så synes jeg også, at det er noget af det, hvor jeg ved, at vi virkelig kan skabe noget for lytterne og for verden, som der er behov for at snakke om. Det er også det her med, hvordan du gør det. Kan du prøve at tage mig og lytterne lidt igennem, hvad var det for en mental proces, du gik igennem selv? Jo, det er meget sjovt, at jeg bliver ekstremt rørt lige nu. Så for det første kan jeg virkelig mærke mit hjerte. Så da jeg sad i Cube her til sidst, og jeg havde det ikke særlig godt, og jeg skulle flyve til Stockholm hele tiden. Jeg havde så mange smerter i mit hjerte, at jeg troede faktisk ikke, jeg kom ned med flyveren nogle gange. Wow. Ja, og jeg tror desværre, at der er mange mennesker, der lever i det der, og ikke lytter efter, hvad kroppen siger. Så uanset om man så vælger at finde sit mod frem, eller ikke finde sit mod frem, så på et eller andet tidspunkt kan det faktisk være, at kroppen vælger at sige stop. Ja. Så når man har... Så jeg siger bare til jer, hvis I sidder derude, og jeres krop taler til jer, om I nok bør stoppe op, så synes jeg virkelig, at man skal lytte, for ellers så kan det faktisk ende rigtig galt. Men anyways, i forhold til mod, så vil jeg også gerne være modig og fortælle dig lige nu, og det har jeg ikke rigtig offentliggjort, at jeg faktisk har truffet en beslutning om lige nu at stoppe mit nuværende kærlighedsforhold, for faktisk at finde hjem til mig selv. Og det handler også om mod. Så det er lidt som om, at jeg hele tiden får lov at blive kastet ud i de her områder af livet, hvor at jeg virkelig bare skal finde min styrke frem. Ja. Men så man kan sidestille, synes jeg egentlig, modet i forhold til at tage beslutninger om at stoppe sin karriere, fordi man gerne vil være en bedre udgave af sig selv. Først og fremmest en bedre mor, som vi også snakkede om i vores forsamtaler, lige præcis, hvorfor den her podcast jo opstod i forhold til det her med at være mor og far. Men også fordi, at jeg føler nogle gange, at alle de der udenomsting, altså karriere, materialisme, forhold, kærlighed, ikke kærlighed, venner, opmærksomhed, drama, altså der er jo tit meget pulserende energi forbundet med at have en relation til whatever man ligesom har derude, uden for sig selv. Og den virksomhed, som jeg sad i, hvor jeg bare skulle lave flere og flere penge hele tiden, hævde ligesom mig selv ud af mig selv hele tiden. Jeg skulle hele tiden bare præstere noget, som jeg ikke kunne have mig selv med i længere. Forstår du? Ja. Så jeg tabte mig selv undervejs. Ja. Og selvom at mit kærlighedsforhold kunne ligne det perfekte på Instagram, så uploader man jo ikke, når tingene er dårlige. Husk nu det derude. Så er det lidt det samme, der er sket. Der er nogle dynamikker og nogle traumer. Det gælder også ens karriere, men det er også ens forhold og relationer til dem, man er sammen med og ikke er sammen med. Og de traumer er en rigtig god idé, og en gang imellem prøve at trække sig og blive stille med dem, så man kan blive en anden udgave af sig selv, før at man finder ud af, hvem man er. Og det kræver så meget mod, at jeg aldrig har skulle være... Altså jeg aldrig synes, jeg nogensinde stod i nogle svære beslutninger end det her. Jeg ved ikke, at man kan sidestille karriere med kærlighed, men det betyder i hvert fald rigtig meget for mig. Og jeg gør det egentlig faktisk, fordi når man siger nej til andre, så siger man ja til sig selv. Når man siger nej til et arbejde, som man egentlig godt ved, man ikke rigtig overgår at være i, så siger man ja til sig selv. Ja. Når man siger nej til noget, selvom man er bange for at sige nej, fordi man er bange for, om man nogensinde kan blive en del af klikken igen, eller om man bliver afvist, så siger man ja til sig selv. Og jeg er super spirituel, og jeg er 100% overbevist om, at hvis man lærer at stå med sin egen kærlighed, og finder ud af, at det faktisk ikke har noget med andre mennesker at gøre, så er man fri. Og det er den vej, jeg lige har valgt at prøve at gå, for at finde min egen kærlighed frem ind i mig selv. Det er meget modigt, du deler først og fremmest, så tak for det, Pernille. Også fordi det er så nyligt, så kan jeg godt se, at det kræver mod at dele det, og offentliggøre det på den måde, som vi gør her i en podcast om det. Men der er mange ekstreme, der er mange fede ting i det, du siger, synes jeg. Altså netop det der med, jeg tror jo, at udfordringen er det der med, at omverdenen larmer så meget, at du selv ved, du kan ikke selv høre, hvad du gerne vil. Præcis. Det er spot on. Og hvad hedder det? Så for eksempel, når jeg står og faciliterer breathwork, uanset om det er for helt almindelige mennesker, eller for folk, der kommer fra en stor virksomhed, så meget af det, jeg taler om, det handler faktisk om, at man skal være stille med sig selv hver dag.
Så der er rigtig mange mennesker, der ikke tør at gå ind i sig selv. Så typisk, hvis folk i forvejen ikke rigtig føler, at de kan mærke sig selv, så arbejder de bare lidt hårdere, eller dulmer smerten med alkohol, eller stoffer, eller altså, hvad fanden man kan finde på at indtage, for faktisk at flygte lidt for sig selv. Og det tænker jeg egentlig også, jeg har fået øje på, jeg måske har gjort i min egen karriere. Hvis jeg skal være helt ærlig. Og lige mærke efter ind i mig selv, så tror jeg faktisk, at jeg har været god til at faktisk bare kaste mig ud i projekter, der var så vilde og var så store og ekstreme, at jeg har hele tiden haft så meget fart på, at det er første gang i mit liv, at jeg måske står og skal være sårbar, blot mig selv, og prøve at gøre mere undoing end doing. Men det er også skræmmende, fordi jeg også har nogle regninger, der selvfølgelig skal betales, og jeg har nogle børn, der skal forsørges. Og så skal jeg også lige kunne passe på mig selv. Fordi et af mine traumer er jo også, at jeg voksede op med, vi havde ikke så mange penge, da jeg var lille. Og det blev i talesat, og min mor var ked af det selvfølgelig, fordi hun ikke følte, at hun kunne passe på os. Så det er også et dybt traume, der ligger i mig i forhold til at kaste mig ud i en ny karriere, hvor jeg faktisk ikke ved, om det kommer til at blive en fugl eller en fisk. Men heldigvis har jeg fået en rigtig flyvende start, så det går rigtig godt. Det er dejligt. Så det kan jeg hvile i. Men mange af livets andre områder og aspekter kræver stadigvæk meget mod i forhold til at være stille med mig selv hver dag. Jeg tænker også, altså, når jeg sådan kender din historik, og det er ikke fordi, du har selv talt meget om det, og du ved, man kan finde mange gode artikler, hvor du fortæller om din barndom, og de her traumer, der ligesom har været associeret med det. Men der er en ting, som jeg faktisk synes er et interessant, jeg vil ikke kalde det et paradoks, er nok det rigtige ord, tror jeg, hvor at jeg tænker, at jeg kunne forestille mig, hvis man har været det igennem, så har du også et behov for at kunne kontrollere tingene, og have det der. Jeg vidste, at nu putter jeg det bare ud, ikke? Spot on. Hvordan har du egentlig kunne håndtere, for jeg tænker, at det må have været alt det, som du egentlig gav afkald på, da du solgte Cube dengang. Ja, så nej, ikke da jeg solgte Cube. Det var ikke, fordi for mig og for os, der ligesom valgte at sælge virksomheden, vi troede jo faktisk, det ville give en større sikkerhed. Så åbn en champagne, virksomheden er solgt, skriv under, lave en pressemeddelelse, det hele ser så stort og flot ud. Så vores forudsætning var faktisk, at vi følte, at vi fik en større sikkerhed økonomisk også. Fordi den rejse, vi skulle på, skulle ligesom tage os til, at virksomheden kunne blive 4 gange så meget værd. Det var ligesom derfor, vi solgte. Og jeg tænkte egentlig ikke over side effects. Altså, jeg tænkte ikke over bagsiden af medaljen. Og det er jo fordi, som jeg måske, du sagde lige, jeg var et ekstremt menneske, det er jo nok fordi, jeg bare sådan opbygget ind i mig selv, at jeg tænker egentlig bare ekstremt positivt, super optimistisk, og så kaster mig bare ud i det. Og så må vi se, hvad der sker, fordi I've made it so far. Så jeg tror bare, at det gør vi selvfølgelig også. Men jeg vil sige, da jeg valgte at så sige min stilling op, der gav jeg afkald på kontrollen. Og det var derfor, at det krævede det største mod for mig nogensinde på det tidspunkt. Fordi jeg vidste vitterligt ikke andet, end jeg tænkte, okay, jeg har selv brugt breathwork, da jeg var allermest presset i min karriere. Jeg tror, at det er på tide, jeg lytter til mit hjerte om, i forhold til, hvad kunne jeg godt tænke mig at lave? Jamen, jeg kunne godt tænke mig at prøve faktisk at hjælpe andre mennesker, som har siddet i min stilling, eller min position, eller den samme livskrise, og så prøve at hjælpe dem til faktisk at få det bedre, fordi jeg har mærket på min egen krop, hvor vildt et tool det er. Og det var jo virkelig at springe ud over kanten, uden at vide, om der var nogen, der ville komme. Men nu der har så kommet over 1000 mennesker til mig på så få måneder. Så det vil vise sig at være det rigtige at følge mit hjerte. Er det nogensinde forkert at følge sit hjerte? Nej, det er ikke forkert at følge sit hjerte, men hvor mange følger sit hjerte? Følger du dit hjerte 100%? Ikke altid. Nej. Der ligger nogle traumer og nogle oplevelser nede i ens krop og i ens underbevidsthed, som faktisk styrer os rigtig meget af tiden. Så selvom mit hjerte taler hele tiden også. Jeg er faktisk lidt i tvivl, om jeg skulle have fortalt i den her podcast, at jeg stoppede mit forhold. Det vil jeg gerne være indrømme. Jeg vil gerne være modig at indrømme det, fordi at jeg ved, at jeg kommer til at sove det menneske, som jeg har valgt at forlade. For det er aldrig sjovt at høre, at man er blevet forladt. Men jeg vælger at følge mit hjerte. Jeg tror, jeg står i en position i mit liv lige nu, hvor jeg vælger at følge mit hjerte mere, end jeg nogensinde har gjort før. Ja. Men det kræver også, at du kan slå fornuften fra. Det kræver, at du engang imellem kan slukke for dit hoved. Og det er fandme svært, hvis ikke man er stille med sig selv. Apropos tilbage til at være stille med sig selv hver dag. Fordi hvem er det, du lytter til? Vi mennesker er ekstremt meget op i vores hoved hele tiden. Ja. Konstant, hele tiden lytter vi til det her tankemøller. Jeg tror hele tiden, det er det, der skal styre os.
Og vi skal faktisk meget mere ned i vores krop, og lige få en pause for det der tankemøller der, for at mærke, hvem vi er, og hvilken vej vi overhovedet vil gå i vores liv. Ja. Og hvis vi alle sammen lyttede mere til vores hjerte, så tror jeg egentlig bare, at verden også var et bedre sted. Men nogle gange siger hjertet jo, at man skal se sit job op, eller gå for sit forhold. Ja. Jeg hørte et meget inspirerende interview. Det var på den podcast, der hedder Tim Ferriss, hvor han snakker med en. Hun havde sådan en ret radikal eksperiment. Jeg kan ikke huske, hvor lang tid det var, men hun måtte ikke lyve. Hun må kun fortælle sandheden. Wow! Det var ret inspirerende, fordi altså, det var sådan noget med, at inden for, jeg tror, det var et par måneder. Super autenticitet. Men også i lige så høj grad, hvor store konsekvenser det fik i hendes liv. Fuck. Altså alt fra, du ved, smidt ud, jeg skal nok lige sende dig et link til det og dele det i show notes også, men alt fra at miste familien, til, du ved, skulle skilles, og alt det der. Prøv lige at overveje, hvor radikalt det er, hvis du reelt faktisk ikke... Follow your heart. Ikke dækket dig bag, hvad du burde gøre, men hvad du reelt mener, der er det rigtige at gøre. Hold da kæft, en livsændring, og hvor modigt, og hvor virkelig sejt. Det glæder jeg mig virkelig til at høre. Det kunne jeg godt forestille mig er super inspirerende. Jeg vil egentlig sige, at jeg prøver at efterleve det samme. Kan det lade sig gøre til 100% nøjagtighed? Nej, det tror jeg ikke, det kan. Jeg tror, at jeg blev længere i min karriere, end jeg måske skulle have gjort. Altså, men så kan man så sige, var jeg så blevet klar til at springe ud som breathwork-instruktør? Nå, det var jeg nok ikke, fordi den egen erfaring, jeg gjorde mig i det sidste år, hvor jeg faktisk trak vejret rigtig meget dybt hele tiden og hver dag, gav mig jo en erfaring i forhold til en overbevisende måde at tale om breathwork på, da jeg så sprang ud med det i min nye virke, forstår du? Ja. Men jeg kan godt se, altså jeg har det generelt rigtig svært ved at lyve. Jeg får faktisk fysisk smerte i min krop, når jeg befinder mig et sted, hvor det er, at jeg udmærket godt ved, at det er på vej et andet sted hen. Så taler min krop ekstremt meget til mig, så jeg har faktisk rigtig svært ved ikke at være autentisk over for mig selv. Og jeg vil faktisk hellere sidde derhjemme og burn down og føle mig ensom, end jeg vil være sammen med mennesker, som ikke giver mig noget, når jeg er sammen med dem. For eksempel. Jeg lader den lige hænge lidt, fordi jeg synes, det er en vigtig pointe. Og så synes jeg også, at der er noget i det der med... Den her, lad os prøve at snakke om det, Pernille, fordi jeg synes faktisk, at det er... Jeg tror, det er svært at snakke om at leve sit liv på den måde, uden at snakke om, hvordan man lever sit liv på den måde, hvis det giver mening. Har du nogle ting, du gør? Ritualer, vaner, andet, som gør dig i stand til at være på den måde for dig selv? Ja, det har jeg. Så det er super fedt, du spørger. Så da jeg sprang ud i mit nye liv, der lovede jeg mig selv, at jeg i hvert fald 5 dage om ugen skulle benytte mig af mit eget tool. Og det er enten breathwork eller at gå i sauna. Og i begge dele, der tilhører altid det, der hedder meditation. Og det, der egentlig er meditation, er jo faktisk bare det der med at blive stille med sig selv. Fordi når man har lavet en rigtig dyb breathwork session, så kommer der en masse følelser op og en masse energi i kroppen. Og så handler det om bagefter at blive stille med sig selv for at lære, at det er okay. Jeg dør ikke af alle de her følelser. Jeg har betegnet det som værende angst. Jeg tror, mange mennesker har meget forskellige syn på, hvad angst er. Men jeg har også haft følelser, og kan også godt befinde mig i et område lige nu, hvor jeg faktisk godt kan have følelser, som kommer op, som jeg skal kunne lære at rumme i forhold til ensomhed og forladthed, og har jeg truffet et rigtigt valg, fordi det er faktisk udefra set kommende my dream man, som jeg har valgt lige nu, og sige, at vi lige skal adskille os, fordi jeg har behov for at mærke, hvem fanden jeg er, føler jeg, før jeg føler, at jeg kan være noget for nogen andre. Så mine ritualer er, at jeg hver dag bruger tid med mig selv, og det er ikke altid blidt, faktisk, at være sammen med mig selv. Jeg laver typisk breathwork, som er hardcore, hvor jeg går ind i følelserne. Virkelig går bare full on ind i det. Det begynder at summe i mine hænder og fødder. Jeg føler også, at jeg ikke kan høre noget. Jeg får tinnitus nogle gange, når jeg laver breathwork. Wow. Men det er helt normalt faktisk også, for det vil du måske også få i øvrigt, hvis vi lavede en lidt dybere session. Ja. Og så forløsningen bagefter er jo den her release af de her stuck emotions, der sidder inde i min krop. Det kunne være, at jeg mærker mit hjerte lige nu, og når jeg går ind i en breathwork, jamen, så skruer energien faktisk op, og mit hjerte gør mere og mere og mere ondt. Men når jeg kommer ind i og så slipper jeg det. Slipper bare alt det, jeg ikke har behov for i mit liv længere. Eller hvis jeg sætter mig ind i en sauna, som er rigtig varm. Jeg kører også saunagos, jeg kan godt lide at holde folk derinde i 2 timer af 100 grader. De får lov at komme ud en gang imellem. Og der brænder det fandme også, mand. Hold da kæft, hvor det brænder. Altså, og der bliver jeg bare siddende. Så jeg har mine ritualer, og så kan man sige, jeg vil hellere spendere tid med mig selv, end jeg vil være steder, hvor det ikke giver mening for mig.
Og det er jeg i gang med lige nu at mærke rigtig, rigtig godt og grundigt ind i. For jeg er også bange for at blive ensom. Jeg har altid godt kunne lide mit eget selskab. Især det forhold, jeg lige har haft, som har været verdens dejligste forhold, fordi jeg har virkelig haft en mand, som har elsket mig så ufattelig højt, så jeg har aldrig prøvet noget lignende, så jeg var altid tryg. Og nu har jeg revet det tæppe væk under mig selv, for at prøve at se, om jeg kan stå i det. Fordi hvis vi så mødes igen en dag, så bliver det på et nyt fundament, som ikke handler om, at jeg skal have noget for dig, eller have noget for verden, eller jeg skal have nogle flere penge, eller jeg skal have noget. Ja. Fordi alt det derude med at have, det ved jeg ikke, burn down your desires in order to find yourself. Ja. Det duer ikke det der med hele tiden at tro på, at alting udefra kommende skal faktisk gøre dig glad, for det findes ikke. Du er glad inde i dig, du har kærlighed inde i dig. Spørgsmålet er, hvad det er for nogle traumer, du har betrådt. Hvad det er for nogle traumer, du har fået i dit liv. Hvad det er for nogle hændelser, der er sket der, som har gjort, at du har lukket ned for den smukke kærlighed, som allerede findes inde i dig. Ja. Fordi, hvis du nu for eksempel sagde til mig, at du elskede mig, og jeg får en følelse af, ej, det er også bare Gud, der var den kærlighed der. Men så siger du lige om 5 minutter, ej, jeg hader dig faktisk. Så har jeg ikke nogen kærlighed inde i mig alligevel. Men det er jo ikke dig, der fysisk kommer og putter noget ind i min krop, og tager det væk fra mig igen. Det er noget, der resonerer inde i mit system. Og fordi det er inde i mit system, så er det jo kun mig, det er inde i. Og det er der sindssygt mange mennesker, der slet ikke opdager. Så du er faktisk bare en refleksion af, hvordan jeg har det. Ja. Og den refleksion af, hvordan jeg har det, det kommer an på, om jeg overhovedet kan mærke mig selv. Så hvis jeg hele tiden tror, at det er dig, eller den mand derude, der skal gøre mig glad, det kommer til at blive en long battle. Og det kommer til at gøre rigtig ondt, når man lige pludselig opdager, at det faktisk ikke har noget med andre mennesker at gøre. Det synes jeg bare er en vildt vigtig pointe. Altså, jeg synes, den er ekstremt vigtig, den der med det der med, jeg tror, nu snakker vi lidt om den her bog, inden vi startede snakken her med den, der hedder Awareness med Anthony DeMello. Og det er også det der med, og det han også ligesom siger det der med, vi er jo født lykkelige. Yes. Du er også født i kærligheden. Du er født i kærlighed. Det er jo faktisk alt de andre ting, vi render og gør, det hiver os væk fra den grundtilstand, vi har. Spot on. Og det er min 100% overbevisning. Og det er derfor, jeg har valgt at træffe det mest modige valg i mit liv nogensinde, at stoppe et utroligt stort kærlighedsforhold, fordi jeg bliver nødt til at få øje på, at jeg ikke behøver andre mennesker for at føle mig elsket. Men når jeg føler mig elsket inde i mig selv, og mit hjerte, det gør virkelig ondt lige nu fysisk faktisk. Fordi jeg ved, det er en meget... det er en vild vej at betræde, mand. Man skal virkelig gå hjem i sig selv, altså. Og den kærlighed der, man får udefra, den er jo også rigtig rar, ikke? Det er jo rigtig dejligt at blive bekræftet hele tiden, for helvede. Det er da fantastisk. Hold da kæft, hvor er man bare nem og narre. Men anyways, så jeg er faktisk i gang med virkelig oprigtigt talt nogensinde faktisk at prøve at blive helt hjemme i mig selv. Også fordi, når jeg står og holder rum for mange mennesker hver dag, det kalder jeg det. Altså at være spaceholder, for jeg står og faciliterer breathwork. Du kommer direkte ind i dine følelser, måske ned i dine traumer, som du ikke har kigget på før, igennem dit breath. Trækker vejret ind i det. Wow, kommer det op, folk græder og bliver forløst. Nogle er også bare glade og synes, det er super fedt. Men jeg står og taler om, hvad kærlighed er. Og det vil sige, at jeg kan ikke helt stå og tale om, hvad kærlighed er, hvis jeg fortsætter med for eksempel at være i en relation, hvor jeg selv tror på, at det er andre mennesker, der skal give mig noget. Så jeg siger nej til andre mennesker. Jeg siger nej til den karriere, jeg havde før. Jeg siger nej til det super smukke kærlighedsforhold, som jeg lige har haft i 2,5 år af mit liv, fordi jeg siger ja til mig selv. Og så er der aldrig nogen, der ved, hvad fremtiden byder på, men jeg kan mærke, at det er der, jeg er. Og det er, fordi jeg sikkert er 42 år, og har valgt at finde mod nok til at skifte karriere, så jeg lige pludselig finder mig selv til at stå og tale de her sandhedsord hele tiden. Hver dag står jeg og taler om, hvad er kærlighed? Hvor kommer det fra? Kommer inden for dig selv. Husk at være alene med dig selv. Husk at burn down to the ground, så du kan genopstå i en ny udgave af dig selv. Men det er virkelig skræmmende, og der energien er høj inde i mit system. Jeg fortalte også lige, at jeg kom fra en rigtig dejlig behandling selv, fordi jeg lige måtte give mig selv, hvor jeg kunne mærke, at jeg havde ondt i min krop, fordi jeg hele tiden holder på det, og er så bange for at gå ind i det her ensomhed, som der ligger lige foran mig lige nu. Ikke? Ja. Fordi jeg lige har stoppet mit forhold, som også kræver mod. I den grad. Ja. Der er virkelig mange spændende ting at snakke rundt om her, Pernille. Igen også, og hvad havde vi overhovedet endt med, at vi snakker om, vi skulle ende med her? Det blev lidt en anderledes vej til det, men jeg kan virkelig, virkelig godt lide, det resonerer ekstremt meget med mig, det du siger omkring det der med, hvordan du er nødt til at se dig selv på en måde, når du holder rum for andre. Det der med, du ved, hvorfor jeg laver den her podcast, du ved, hvad mit afsæt har været til det. Yes.
den største erkendelse, jeg har fået i det her forløb, der har været i de her 7 år, hvor jeg har snakket med folk som dig, der er blandt de allerbedste, og folk, som har opnået succes, i hvert fald på den måde, som vi som samfund definerer succes. Jeg vil gerne prøve at give noget videre til min søn. Jeg bliver også lidt rørt, kan mærke, når jeg siger det, men jeg vil gerne give noget videre til ham, et kartotek af rollemodeller, og så fandt jeg ud af, at det eneste måde, jeg kunne gøre det på, det er at være verden selv. Ja, det er jo ikke kun selv at være i verden på den måde, som jeg gerne vil have, og håbe, jeg kan inspirere ham til at være i verden. Det fandme betydeligt sværere. Og du fejler. Og jeg fejler. Hele tiden. Hver dag. Ja. Det handler også om faktisk at kunne stå i, når man fejler. Så, jeg er også super rørt over det. Altså, jeg traf faktisk også min primære beslutning for at stoppe min karriere, fordi jeg befandt mig faktisk et sted, hvor jeg var en dårlig mor. Jeg fandt ud af, at hver aften mine børn børstede tænder, og de ville pjatte med tandbørsten. Det orkede jeg bare ikke. Stop. I skal bare i seng. Det skal bare være nu. For jeg skal bare ind og have ro, eller arbejde, eller når jeg skal arbejde, inden jeg skal få ro, og så var jeg bare skidesur hele tiden. Og jeg opdagede virkelig sådan, wow, hold da kæft, jeg bider meget af mine børn, og de står faktisk bare af 4 og 9 år gamle, og var i princippet bare gerne have lov at pjatte lidt, inden de skal i seng. Det er simpelthen ikke overskud til. Og så tilbage til det der, du siger med, at så børn, de kopierer en. Det er ligegyldigt, hvad der kommer ud af din mund. De opfatter dine energier og signaler hele tiden, og den måde, man lever og vælger at være sammen med andre mennesker på, den måde, man lever og være i sit arbejde på. Fordi de hører alt. Også når man står og snakker i telefon med folk, som de ikke engang kender. De ved udmærket godt, hvilken form for person du er. Og den healing, som man vælger at gå ind i, hvor det er, man vælger at prøve at sætte sig i ensomheden, for eksempel, eller sætte sig i det, som der skræmmer en allermest, så vil du inspirere dine børn til at ture og være i de følelser, når de kommer op. Så lad os sige, at man er et menneske, som er bange for at være ensom. Altså så har man hele tiden mennesker omkring sig. Man taler typisk meget, man arbejder ekstremt meget, man gør alt muligt for at faktisk ikke at føle sig selv. Og så ens børn kopierer jo bare det, fordi de tror jo, det er det, der er normalen. Ja. Og så vil det sige, så får de det måske endnu vildere. Det kan være, at deres følelser, de bliver endnu mere bange for deres følelser, fordi de har en mor eller en far, der aldrig nogensinde er stille med sig selv. Aldrig nogensinde tør at gå i den modsatte retning. Stoppe et forhold, stoppe en karriere, eller gøre et eller andet, hvor man vælger sig selv til. Ja. Så der er også noget med det her med at være miljøbryder, som jeg også føler, jeg også et eller andet sted måske prøver at være i min egen opvækst og i mit eget liv her. Og så er der selvfølgelig det her med at tænke på, hvad det er, ens børn ser, og de vokser op til. Ja. Og det er ikke nemt. Fordi, og hvem siger også, hvem fanden siger, at jeg har ret? Altså, hvem er det, der siger, at det, jeg har valgt at gøre, er det rigtige? Det er der ikke nogen, der ved. Det er der ingen, der ved. Det er der ikke nogen, der ved. På nogen plan, men... Men mit liv giver helt klart mere mening karrieremæssigt, hvis jeg bare lige skal holde mig til det. Nu, end det har gjort nogensinde før. Ja. Som i nogensinde. Ja. Lad os prøve at snakke om det, fordi det var, altså igen, nu startede vi snakken ud med, og så ligesom startede ud med, hvad har du opnået tidligere, men også netop, hvor det har ført dig hen, og det mod, du fandt for ligesom at så ændre den version af dig selv, som du ikke kunne lide, du var blevet. Ja, det vi snakkede sammen, der sagde du netop også, at lige nu, der var du jo egentlig mere succesfuld, end du nogensinde har været før. Og det er simpelthen at sige... Ja, det kommer også lige an på, hvad man lægger i ordet succes, for det er super relativt og meget individuelt, tror jeg. Hvad er det for dig? Ja, for mig så er, så når jeg laver breathwork sessions inde i Shambhala i hverdagen, eller på D'Angleterre, eller med virksomheder, for den sags skyld. Og jeg har forleden dag, der var en, der havde puttet en kort ned i min taske, og en lille pose med en lille halskæde af en lotusblomst. Og der stod ikke nogen afsender på. Der stod bare tak for alt det, du gør for mig og for resten af verden. Wow. Og det har jeg også. Mennesker, som kommer op og siger til mig fysisk, og giver mig en krammer. Og jeg har jo selvfølgelig folk, der kommer igen og igen. Jeg har også folk, der kommer i 1-til-1 sessions og siger, at jeg gør bare en enorm stor forskel for dem i deres liv, og det gør, at de måske kan stå mere autentisk i dem selv. Så er der selvfølgelig den del ved siden af, at jeg tjener jo penge på alt det, jeg gør. Så kan man tale om succes på 2 måder. Så den hjertelige succes det er anerkendelsen og de kram, jeg får af mennesker, som jeg har hjulpet med at komme bedre igennem. Både det kan være livskriser, eller et stresset arbejde, eller det kan sådan set være ligegyldigt, hvad det er, der føler, der presser dig fysisk eller psykisk. Og så er der selvfølgelig den anden del af det, det er, at der er mange virksomheder, som jeg har forsøgt at skabe samarbejder med, det her var i Cube, som for eksempel Nykredit og Power, og DFDS, for den sags skyld. Og det er faktisk alle sammen nogen, som selv er kommet til mig og har booket mig til deres
teams, og til deres medarbejdere, og til deres ledere, og til deres nordiske ledelsesteam, og deres danske marketingteam. Så det er sådan hele paletten, jeg bare lige har fået ind på så kort tid. Og det er selvfølgelig en udefrakommende succes. Et er, at jeg opnår at komme ind i de største virksomheder, vi har i Danmark, som jeg synes er super spændende. Nogle af dem i hvert fald. Der er Novo har jeg også lige landet. Så det er virkelig på vejen opad, ikke? Ja. Og den anden ting af det er jo selvfølgelig, at jeg får lov at forløse mennesker, samtidig med, at jeg faktisk tjener penge til jer, så jeg kan betale min lejlighed og sommerhuset. Ja. Fordi der skal også nogle penge igennem. Ja. Og det er det, der har været... det har også været skelsættende for mig at ture holde mig for øjnene og så bare sige, det skal nok gå. Ja. Jeg skal nok tjene de penge der hver måned, som gør, at jeg kan betale min husleje. Og det er faktisk heldigvis lykkes. Allerede for det ordene. 7-13 og alt det der. Tak. Så jeg har jo selvfølgelig tiltro til universet. Jeg er jo et spirituelt væsen, på trods af, at jeg også føler, at jeg går brændende tider igennem i mit hjerte, sådan helt fysisk. Men selvfølgelig ved jeg udmærket også godt, at når man vælger at følge sit hjerte, og det er jo også et råd til alle dem, der sidder og lytter med, når man vælger at følge sit hjerte, og lytte mere til sit hjerte, end de her rationelle tanker hele tiden, som kan skræmme en nok så meget, så er det lidt som om, at universet faktisk vælger at belønne en for det. Det er i hvert fald typisk det, som jeg selv møder, når jeg taler med mennesker, som har valgt at gøre det samme. Og det er det, som jeg 100% ser sker i mit eget liv. Jeg har fået en virkelig god modtagelse for at gå fra at være CEO til at være breathwork-instruktør. Det er også et skift, der vil noget. Ja, for helvede. Det er ikke bare lige nuancer, det er bogstaveligt talt en helt ny karriere, ikke? Det er et helt nyt liv. Og hvad vil folk grine af mig? Altså, vil de grine af mig over, at jeg valgte at ture og springe ud fra at være influencer queen til at være breathwork-instruktør? Men mark my words, den her branche her inden for mental sundhed, som er det, jeg laver jo. Jeg hjælper jo bare mennesker med at forløse stress, hvis man taler om det i hvert fald til de store virksomheder. Så det bliver større end det, jeg har skabt før. Så er spørgsmålet, om jeg selv har lyst til at være med i det hamsterhjul. Ja. Fordi jeg kan godt mærke også, at jeg allerede er blevet approachet af nogle ret store virksomheder i forhold til, om jeg vil selv skabe noget mere ved at lave en app, ved at gøre det, ved at lave det mere etableret. Lige nu der er jeg rigtig glad for, at jeg faktisk bare er mig selv, og virksomhederne kommer til mig, og jeg har måske 300-400 mennesker igennem mine hænder i privat regi om måneden, ikke? Ja. Som har tårer i øjnene, når det er, de er færdige. Der er i hvert fald ingen tvivl om, at det igen, at der er i hvert fald en stor risiko, når man siger det på den måde, for at de hiver dig væk fra det, du nyder at gøre lige nu, ikke? Ja, præcis. Alt det andet. Det, som der faktisk er det, som du elsker mest i dit job. I know. Det er det der, ikke? Og det, jo, det der, men og så kommer mine rationelle tanker, ikke? Fordi sikkerheden i at gå ind i et større setup, som er fundet af en eller anden stor et eller andet, og masser af millioner på kontoen allerede, og så vil jeg kunne få en fast stilling og et fast job, og jeg kunne blive partner, alle de der ting der, som jeg er blevet tilbudt, men som jeg også har sagt nej til. Fordi jeg vil også synes, at det var lidt en fadæse at springe ud på LinkedIn med en super flot dokumentarfilm, som er skudt af mig om at være helt sårbar og ville forlade det der hamsterhjul, til at 5 måneder senere, så springer jeg bare direkte ind i det næste. Så vil jeg synes, jeg var ikke tro mod det skifte, som jeg havde valgt at lave. Og jeg siger ikke, at det ikke kan være, at det kommer igen i løbet af de næste par år. For jeg kan også godt mærke, at jeg vil også gerne kunne skalere mig selv op. Altså, så den forløsning, jeg hjælper mennesker med, vil jeg jo gerne kunne være mere end bare, når jeg står med folk i hænderne. Ja. Så jeg kan godt have 110 mennesker, når jeg laver det på D'Angleterre, og jeg arbejder også på et setup, hvor jeg måske kan have 1000 ad gangen, fordi jeg er i gang med at lande en aftale. Jeg har lige landet Aura, som skal synge, og en DJ. Så jeg vil gerne ud og lave sådan noget kæmpestort, virkelig fedt, hvor man får en musikalsk oplevelse for breathwork. Men jeg kunne også godt tænke mig at gøre det på en skalerbar digital måde. Men inden at jeg går ind i den, så skal der laves en app, så skal der laves et team, så skal man have medarbejdere. Og det har jeg ikke lyst til lige nu. Det er i hvert fald en anden rejse, du starter igen så, ikke? Ja, det er den samme rejse, jeg starter igen. Så kan vi ikke bare sige det sådan. Jeg ved det godt. Forskellige områder sammen. Jeg ved det godt. Don't come and tease me. Det er den der djævel der kommer forbi hele tiden. Nå, men vil du ikke lige være partner i den her virksomhed? Prøv lige at se, hvor stor og flot den er. Der er masser af penge. Nej, jeg klarer mig selv. Og så ligger jeg alligevel og græder hjemme i sengen en gang. Men det må jeg også gerne. Er det ikke bare det at være et ambitiøst og et levende menneske? Det er at skulle... Jo, men altså, jeg er jo blevet ambitiøs, fordi jeg er bange for, at jeg ikke kan forsørge mig selv og mine børn. Så der ligger jo et traume nedenunder det der at være ambitiøs. Ja. Ingers, forstår du det? Ja, det gør. Og det vil sige, at jeg har virkelig også kunne knokle mig selv fucking halvt ihjel. Og det kan jeg mærke på min krop. Jeg kan mærke i mit hjerte.
jeg har været træt. Altså, min krop har været træt. Kronisk hold i nakken i 1,5 år, inden jeg sagde mit job op. Det er heldigvis forsvundet. Som dug for solen, ikke? Det er vildt. Ja, det er nemlig vildt, men sådan er kroppen jo. Ja. Men så ambitioner og ambitiøst menneske, og vise en hel masse ud til at være alt muligt hele tiden, og hold da kæft, mand. My God. De der sociale medier der, de stiller virkelig store forventninger til mennesker. Urealistiske forventninger til mennesker. Ja, urealistiske, store forventninger til mennesker. Så det er... Der er meget af min drivkraft, som er forbundet med noget, som jeg har oplevet i mit liv, som jeg er bange for selv at ende i. Og det er noget af det, som jeg er ved at tage op til revurdering lige nu. Jeg synes, det er... Vi har set lidt rundt omkring det, Pernille. Jeg synes faktisk, det er interessant, for det var faktisk noget af det, jeg reflekterede lidt over, inden vi skulle snakke i dag. Det er det der med, fordi at du er en af dem, og det har du sagt, har jeg hørt af flere omgange, det her med, at på grund af det traume, du har haft omkring penge fra din barndom, og det, du har været igennem med din mor, og det at skulle ligesom styre det, så har penge været enormt vigtigt for dig. Og måske også i sådan en grad, at det tror jeg, måske faktisk, det var i interviewet på Ludvigs podcast, hvor jeg synes, du sagde, at det var lige før sådan, at du faktisk på et eller andet plan sidestillede kærlighed med penge. Ja. Altså, du ved... Det har jeg også gjort. Det virker til, at jeg ser bare, når den Pernille, jeg møder nu, kontra den Pernille, som i hvert fald, nu kendte vi ikke hinanden som sådan førhen, men i hvert fald det er sådan det offentlige billede, der var af dig. Hvilket til, der er sket et enormt skift. Kan du prøve at sætte et par ord på, for jeg tænker også, at hvis det er en af de allerdybeste traumer, du så har skulle ind og bearbejde omkring det her, så, eller ikke, det er en proces, never finished og alt det der, ikke? Men det bliver man jo aldrig. Hvordan? Jamen altså... Så jeg tror, der er sket meget i mit liv allerede. Så jeg har jo på et tidspunkt sidestillet kærlighed og penge meget mere, end jeg gør i dag. Det, som jeg tror, jeg kan blive fanget lidt i dag, det er, at der er mange udgifter, der skal betales hver måned. Fordi jeg har valgt at bo i København K. I en lejelejlighed, hvor der skal være plads til 2 børn. Det koster bare mange penge om måneden. Så har jeg også valgt at købe et sommerhus. Det koster også mange penge om måneden. Så har jeg også et liv, måske, hvor jeg godt kan lide at købe en kaffe latte hver gang, jeg skal over og lave breathwork. Det er alligevel lige 47 kroner hver gang. Det er også tit. Så jeg bruger lidt mange penge på kaffe. Så der er den del af livet. Så hvis man drager paralleller til, hvordan alle mennesker har det, så er der, eller du har det, der er regninger, der skal betales. Så uanset hvor spirituel jeg godt kunne tænke mig at være, eller hvor fri jeg godt kunne tænke mig at være for den her økonomiske byrde, så bliver jeg også bare nødt til at indse lige nu, at jeg kunne ikke tænke mig at flytte mine børn fra den lejlighed, vi bor i. Lige nu i hvert fald. Det kan godt være, at det bliver inden for de næste 2 år. Den ligger 3 minutter fra skolen og 2 minutter fra børnehavebussen. Og af praktiske årsager, så kunne jeg godt tænke mig at blive boende, fordi alle venner bor i den gård og så videre. Er det ufornuftigt? Ja, det er det måske. Og så er der det her med, at de penge skal jo tjenes for, at jeg ikke bliver smidt ud af min lejlighed. Fordi hvis jeg skulle blive smidt ud af min lejlighed og stå på gaden med mine børn, så begynder det at tangere tæt til det traume, som jeg jo selvfølgelig har haft med mig, hvor at der var en mor, der var ked af det, fordi hun ikke syntes, der var nok. Og hvis jeg vil befinde mig i det traume igen, det er jo det, jeg har sagt til mig selv for barns ben, at jeg aldrig nogensinde kommer til. Altså at græde foran mine børn, fordi jeg ikke har nok penge. Så det er jo 2 sider af sagen. Den ene side er jo, at jeg kunne godt tænke mig at frisætte mig mere for det her materialisme og skille mig af med mine flotte guldkæder, mit Rolex-ur og alle de her ting. Sådan ligesom lægge tingene sådan gradvist væk fra mig og vide, at jeg er ren og smuk og dejlig nok i mig selv. Men der er også bare et liv, hvor jeg skal forsørge de 2 børn, jeg har valgt at sætte i verden, som gør, at jeg lige nu af praktiske årsager synes, at det er en god idé at blive boende, hvor jeg bor, til en husleje, som er sindssygt dyr. Ja. Så der er sket rigtig meget i mig. Jeg reflekterer ekstremt meget over, endda også, om det kunne være, at vi kunne flytte. Altså, så der er små refleksioner i mig, der gør, at jeg godt ved, at okay, det er jo ikke, fordi det er den bolig, der gør mig lykkelig. Men når jeg slår øjnene op om morgenen, og jeg ved, der kun er 3 minutter til skole, og der er 2 minutter til børnehavebussen, og vi altid bare kan gå derover, og børnene kan gå hjem selv lige om lidt, så skaber det noget mere frihed på nogle andre måder. Som en rationelle hoved, som man ikke altid skal lytte til. Det kommer jeg til at lytte til nogle gange. Ja. Og sådan er det vel også at være menneske på jorden. Ja. Fordi jeg har 2 børn, så jeg kommer ikke til at sætte mig i en grotte i Peru. De næste par år i hvert fald. Kunne jeg tænke mig at prøve det? Ja, det kunne jeg måske godt, men det er ikke lige nu. Jeg har 2 børn, jeg skal forsørge. Ja.
Så hvad end jeg gerne vil sige, at det er et traume, som ikke følger mig mere, og jeg er ligeglad med penge, det er ikke helt sandheden. Men jeg prøver at skrælle mere og mere af. Jeg prøver at komme mere og mere derhenad, og jeg prøver at se på, om jeg så for eksempel kan spare nogle andre steder. Du brugte specifikt det ordet deloading. Hørte jeg ikke rigtigt, at du sagde det tidligere? Sagde jeg det? Jeg tror, du brugte ordet deloading. Er du sådan en deloading-fase i dit liv nu? Både ja og nej. Altså, det er jeg på min indre rejse, og i forhold til de værdier, som jeg søger i menneskelige relationer. Men hvis vi taler om at have karriere, eller gerne vil nå mange mennesker, alt er jo relativt, og jeg er ikke sikkert, at du forstår, hvor jeg vil hen, men at tjene penge, og gerne vil faktisk ud til endnu store, fantastiske virksomheder, som har helt almindelige mennesker, som er medarbejdere, der har behov for at få en breathwork session en gang imellem. Så kan jeg ikke helt sige, at jeg deloader, fordi det, der sker, det er faktisk, at hvis det her det er starten af min nye karriere, som allerede er kommet så flyvende fra start, så kommer det ikke til at blive mindre. Altså, jeg kommer højst sandsynligt til at være den, der freaking sætter breathwork på dagsordenen i Danmark, inden for mental sundhed, fordi jeg har et kæmpe reach på LinkedIn, og jeg har også min Instagram-profil, og så har jeg været direktør, så de andre direktører vil lidt mere lytte til mig, end de vil lytte til en eller anden, der lige er steget ned for et bjerg. Måske. I don't know. Det håber jeg. Så deloading, ja, i forhold til det her med at ture og være hjemme i mig selv, være stille med mig selv, gå indad. Jeg kan godt det her selv. Jeg elsker mig selv. Jeg skal lige finde ind til den kærlighed der ligger derinde, fordi den er der, og jeg ved, jeg har mig selv. Men i forhold til det arbejde og det virke, jeg har, så kunne jeg godt tænke mig, som jeg lige sagde til dig, med Aura og Alexander Brown, at lave en koncertmusikoplevelse, hvor vi samler 1000 mennesker, og det må gerne allerede være inden for 3 måneder. Så er jeg ved at deloade? Det kommer nok lidt an på, hvordan man ser på det. Det er derfor, jeg siger, at det var godt nok lidt svært at svare på. Ja, men det er jo også, fordi der er en gnist inde i mig. Så hvad hedder det? Iværksætteri. Ikke? Jeg er jo virkelig iværksætter. Jeg har jo fandme haft 17 CVR-nummer, og jeg elsker at skabe nye ting. Jeg synes, det er så fedt, og det gør, at ikke jeg ligger søvnløs, for jeg elsker at sove, men det gør, at jeg bobler ind i mig. Jeg får lyst til at skabe noget med fede mennesker, og seje mennesker, og cool mennesker, og Aura skal bare synge, så folk de bare græder i meditationen, fordi det er så smukt. Og når jeg får sådan nogle tanker, så skaber jeg det bare. Det er sådan lidt, skal vi ikke lave det her sammen? Det skal vi da. Du kan ikke engang sige nej. Nej, selvfølgelig kan jeg ikke det, så de siger jo ja. Og så sker der noget, og nu skal vi på Roskilde optræde. Hvad bliver det næste år? Skal vi på alle festivalerne, ikke? Og så tænder det mig. Så er jeg lige pludselig igen lidt i gang, og synes, det er fedt. Og det, jeg så kan pakke det lidt ind i, det er, at jeg hjælper mennesker undervejs. Så jeg kan godt narre mig selv nogle gange. I må ikke dømme mig, vel? Please, don't judge me. Fordi lynhurtigt kan jeg hoppe med på det der freaking hamsterhjul igen, ikke? Så, men min aftale er stadigvæk, at jeg bruger tid med mig selv hver dag. Jeg har faktisk lige haft forrige uge, der tror jeg kun, jeg havde 2 timer i arbejde. Ellers så sad jeg nede i min sauna og svømmede lidt og var lidt og lavede breathwork hver dag for at fylde mig selv op. Altså deloadede lige præcis der. Du kunne svare ja, nej og måske og alt midt imellem, ikke? Det er fandme en god samtale. Du sætter mig også lidt... Du får lige lov at sætte mig lidt på grillen, eller hvad man siger. Hvis ikke jeg skulle gøre det sådan det er årets varmeste dag, hvem skulle så? Hold da kæft, mand. Jeg synes godt nok også, jeg sveder selv. Der er mange veje, vi kan gå, Pernille. Ja, hvor vil du hen? Jeg vil gerne herhen. Jeg synes, at... lad os starte her. Det er sjovt, fordi hamsterhjulet er blevet et begreb, som rigtig mange mennesker snakker om. Jeg er mega nysgerrig på hamsterhjulet. Jeg er i gang med at skrive en bog om... Ja, spændende. At sige farvel til hamsterhjulet. Ikke på den sådan helt klassiske måde, men det er en anden snak. Men jeg synes, det er sådan... Jeg er lidt nysgerrig, fordi det er sjovt for mig, fordi jeg vil jo udefra set synes, at du er en person, der ikke har et hamsterhjul. Ja, okay. Altså nu? Ja. Eller før? Jamen egentlig sådan i det hele taget. Nå, og hvor kigger du hen, når du ikke bruger Instagram så meget? Er det min aura, eller min energi, eller hvad er det? Det er nok mere... Så det er din perception af something? Det er nok mere min opfattelse, tror jeg. Det er jo sådan, det er jo... Er det fordi, jeg hviler mere i mig selv, eller...? Nej, men jeg tror mere, det skyldes...
og det er min opfattelse af det. Ja. Den måde, jeg ser det på, det er, at ofte det, som folk kalder hamsterhjulet, er en ikke-selskabssituation på sin vis, hvor du er endt med at gøre noget, som er repetitivt, som du ikke har lyst til at gøre. Ja, okay. Eller noget, som virkelig slider på dig. Ja, det er klart. Så du er gået ned i begrebet, kan jeg høre. Lidt for meget. Ja, det er klart, hvis du skal skrive en bog om det, så skal der helst være mere end 3 sider. det. Hamsterhjul, you're busy in your work life. Punktum. Ja. Men det sjove er jo, at faktisk du definerer jo, i forhold til ordbogen, så er hamsterhjul defineret for det, du laver i arbejdet. Det handler overhovedet ikke om det, du laver ved siden af dit arbejde. Nej, så det er kun det, du laver i arbejdet. Men jeg lavede faktisk, apropos LinkedIn, så lavede jeg faktisk en undersøgelse, hvor altså bad jeg folk spørge, hvordan forstår de det? Ja. Og der var det 2/3, der sagde, at de forstod det som hele ens liv, altså også det, der skete ved siden af dit arbejde. Okay. Så jeg tror, det jeg vil frem til, det er mange af de iværksættere, jeg har haft mulighed for at snakke med. På en eller anden måde har de fulgt deres intuition, de har fulgt deres lyst, deres nysgerrighed, deres legesyghed for at lave noget. Og det er jo lidt sådan, jeg også oplever dig, når vi sidder og snakker om det her med 1000 mennesker og alt det andet der. Ja, præcis. Så jeg synes bare, det er sådan kan du følge mig, hvor jeg vil hen? Det er en sjov balance, det der mellem, at du egentlig er ved at så opbygge dig selv et nyt hamsterhjul, hvis man kan sige det. Jamen, jeg har et rigtig godt eksempel til dig. Kom med det. Så. I sidste uge, der havde jeg 12 faciliteringer på 9 dage. Og 2 af dem, som var på samme dag, det var fredag morgen på folkemødet på Bornholm. Jeg skulle gå ned og se et kvarter, inden vi var færdige med vores oplæg, for at kunne nå en færge tilbage til Ystad og køre til København, fordi jeg skulle have nykredit 3:00 om eftermiddagen. Ja. Jeg kom 2 minutter, før de lukkede den færgebom der. Og hvis ikke jeg havde nået den færge, så var en af de kunder, som jeg altid har drømt om at arbejde med, i øvrigt også min egen bank, så var den ligesom smuttet. Og da jeg sidder på færgen, og jeg tænker, hold da op, og i øvrigt har jeg lige lavet 2 faciliteringer, dagen før, så tænker jeg sådan, wow, nu kan jeg sgu mærke, at jeg selv er stresset. Og det er det, jeg betegner med hamsterhjulet. Grunden til, at jeg selvfølgelig har taget 12 faciliteringer ind på 9 dage, hvor jeg skal arbejde, det er jo fordi, at det er noget, jeg har sagt ja til her i en startfase af mit liv, for at være sikker på, at jeg kan betale mine regninger. Jeg tænker, at det er lidt af sådan, det foregår med det hamsterhjul der. At man faktisk kommer til at placere sig selv i en situation, som man ved, man har råd til det setup, man ligesom har skabt sig. Så kan man vælge at skalere ned på et eller andet tidspunkt, hvis man synes, man har lyst til det. Eller man kan vælge at blive ved med at knokle sig til at kunne få de penge, fordi er det egentlig ikke fundamentalt det, man arbejder for at tjene nogle penge, så man kan forsørge dem, man enten er i familie med, eller sig selv, eller bruge pengene på poker, eller hvad man har lyst til. Altså. Så den måde, jeg betegner hamsterhjulet på, det er, at jeg laver typisk altid kun ting, jeg synes, der er virkelig fedt. Det gjorde jeg jo så ikke lige præcis i den sidste del af min karriere med Cube, fordi der skulle jeg virkelig bare lave mange penge. Og der mistede jeg måske lidt gnisten i det, og gejsten gik ligesom lidt af, fordi jeg var bare et tal. Men nu, der laver jeg det, jeg elsker. Jeg synes, det er fantastisk, men jeg kan heller ikke stå op og holde rum for andre mennesker, hvis jeg selv er stresset. Så deloading er nødvendigt in between. Og så har jeg selvfølgelig her i starten af min karriere kommet til at sige ja. Ikke kommet til, men med fuld overlæg sagt ja til rigtig mange fede faciliteringer for super fede virksomheder og folkemødet og alt muligt andet. Fordi at jeg både gerne vil ud over rampen, og jeg vil gerne ses og høre, så jeg vil gerne hjælpe andre mennesker, men selvfølgelig også fordi, at jeg har nogle regninger, der skal betales. Men jeg har ikke placeret mig så hardcore i hamsterhjulet endnu, at jeg ikke har mulighed for at holde den aftale, jeg har med mig selv, hvor jeg har lovet mig selv at bruge tid med mig selv næsten hver dag. I hvert fald 5 dage om ugen. Fordi i weekenderne, der er det børn og alle mulige andre ting, det går i. Og der ved man godt, der kan det godt være svært med den type tid. Jeg tror, mine børn, de har sgu lært det, når jeg siger, jeg skal lige lave breathwork i 5 minutter, så I må lige passe jer selv. Ja, I tænder bare iPad'en. Det er fint. I skal bare ikke se YouTube Shorts. Det får min søn at vide på 4,5. Det må han sgu ikke se. Det tror jeg, det går lidt for hurtigt. Der er et eller andet, der... Fik du det svar ud af det, du gerne vil have? Det gjorde jeg. Men jeg synes, det er også det, altså fordi... Man kan godt komme til at ende i et hamsterhjul, selvom at man laver det, man elsker. Ja. Synes jeg. Hvis jeg så betegner det som værende, at jeg kan mærke, at jeg er for stresset. Fordi jeg vil miste en fave. Altså bare det her med at være stresset fysisk, hvis man kommer for sent ud af døren til et møde, eller man skal i skole med børn eller noget, det stresser min krop. Kører energien rundt i mig selv. Altså det ved jeg ikke, hvad du betegner som værende stress. Og når man så lige pludselig sætter sig ned og slapper af, så kan man godt mærke, at man er træt.
fordi man hele tiden har kørt i det her fight and flight mode. Ja. Så det er sådan, jeg ser på det. Jeg synes, det er... Det er fordi, jeg kom til at tænke på, jeg har snakket med Katrine Lie Larsen, som har Copenhagen Cartel også, og jeg kan huske også, at hun udbrændte fuldstændig hendes egen virksomhed. Netop derfor. Ja. Faktisk ikke, fordi hun ikke kunne lide det, hun lavede, men hun var passioneret, og hun havde ikke For passioneret. Ja. Så det er jo også en ting, og det er jo bare det, man skal holde sig selv for øje også. Det der med, det er jo faktisk lidt det der med, og det er noget, som jeg også selv er ret stor på, det der med at prøve at beskytte sig selv mod sig selv. Ja. Det er sådan lidt et apropos den aftale, jeg har med mig selv om at gå i sauna eller lave breathwork, ikke? Forstår du? Ja. Være stille med mig selv hver dag. Ja. Det er alfa og omega for, at jeg kan fungere uden at blive stresset. Det er godt, at du kan hjælpe nogle mennesker med det, Pernille. Ja, jeg elsker det. Det er så dejligt. Og hvis ikke man har prøvet breathwork, synes jeg helt klart, man skal prøve det. Det er ligegyldigt, om det er mig eller en anden, eller man tænder for YouTube. Eller bare genlytter den her podcast. Ja, så kan du bare tage de første 4 minutter og repeat that. Klip det ud. Bare træk vejret, du ved. 4, 8, 12, 16, alt efter, hvad du har tid til. Der har du den første app. Det er den allermindste app, du kan lave. Jeg er selvfølgelig allerede online med 15 videoer. Selvfølgelig er du det. Ja, så det har jeg også lige. Jeg vil være skuffet, hvis ikke du var. Ja, tusind tak. Så jeg har allerede et online-univers, man kan melde sig til. Sådan. Ja. Pernille, tiden flyver afsted, og jeg har lovet dig, at du snart skal afsted. Ja. Desværre. Jeg vil utrolig gerne snakke mere med dig. Ja, lige måde. Jeg plejer lige at have sådan nogle relativt korte spørgsmål, sådan lige til sidst, der tager en 5 minutter penge eller Hvidvin, sådan noget. rødvin. Hvid, sort. Maserati. Gammel Volvo. Nej, kom med det. Godt. Inden jeg har dem, vil jeg bare lige spørge dig sådan, hele det her tema, jeg synes, vi har været under nogle vanvittigt værdifulde temaer, og vi har snakket meget om det her med at finde modet, det her med, der er jo mange afsæt, man kan tage for det her. Ja. Er der noget, du vil give lytterne med videre, eller andre sådan afsluttende refleksioner eller tanker, du synes, der er værd at dele med lytterne omkring det her, vi har den her gode snak, vi har været i gang med nu? Det vigtigste for mig, som er råd, jeg har til mennesker generelt, det er det her med, at det er en rigtig god idé at være stille med sig selv. Og så er det, at de følelser, man er bange for, det er faktisk det, der kontrollerer en i 90% af tiden. Så det, du ikke tør at kigge på, og det, du skubber væk, og det, du ikke har lyst til at være sammen med i din indre verden, fordi hele verden er faktisk kun inde i dig, det er faktisk det, der ubevidst styrer dig i forhold til valg af partner, job. Det er også det, du giver videre til dine børn. Så der fik du den. Der fik jeg den. Bum. En ny opgave. Indad. Ja, det er... Du må komme til den breathwork session nu. Ja, men det har jeg lovet, så det er en aftale. Første spørgsmål. Har du en særlig bog, du har anbefalet til andre, eller måske ligefrem givet i gave? Ja. Nuets kraft af Eckhart Tolle. Men jeg har også en ny bog, så Nuets kraft er sikkert blevet nævnt nogle gange, måske i din podcast, det ved jeg ikke, men der er en rigtig fantastisk bog, der handler om, hvor vigtig vejrtrækningen faktisk er for os mennesker, fysiologisk set og mentalt, og den hedder Breath, af en, der hedder James Nestor, som har blokeret hans næse i 14 dage for at trække vejret igennem munden kun, fordi hvis man er mouth breather, det er ikke så godt. Han var nærmest ved at dø efter 14 dage. Så jeg håber, du trækker vejret igennem næsen, Bjørn. det lærte det under breathwork. Ja, præcis. Så du skal til at sove med tape på munden, når du sover nu. Ja. Det har jeg faktisk prøvet. Okay. Men det er en anden snak. Det er til en anden god gang. Ja. Hvis du havde mulighed for at sende en sms-besked til alle mennesker i hele verden, hvad skulle der stå i den sms-besked, og hvorfor? Der skulle stå, at husk, det vigtigste er dig selv. Husk, at kærligheden kommer fra dig af, og husk at give dig selv iltmaske på, før du giver noget til nogen andre. Og det skal der stå, fordi at man kan kun give det til andre, man har inde i sig selv. Derfor er det vigtigt, at man fylder sig selv op først. For ellers så har man ikke noget at give. Det er et godt råd. Apropos god råd. Ja. Kan du komme i tanke om det bedste råd, du nogensinde har fået, eller noget deromkring? Ja, så jeg har jo været på 49 meditationsretreats og hørt min lærer Jesper Vestmark tale om det samme ting. Nej, jeg synes, du er lidt ekstrem, Pernille. Det ved du godt, ikke? Jo, det var derfor. Ja, det havde jeg sgu ikke selv set. Men ja, det kan da godt være. Der kan der måske være noget om snakken der. Der fik jeg den til gengæld. Så Jesper, han taler ekstremt meget omkring det her med, at man ikke behøver at tro på sine tanker og sine følelser. Så hvis nu i meditationen, jeg ved ikke, om ham meditationslærer lavet en øvelse med dig, men hvis man sætter sig ned faktisk kun at fokusere på at mærke vinden i næsen, prøv lige at gøre det.
så kan du mærke, at vinden er lidt mere kold og skarp, når du trækker vejret ind, og lidt mere varm og rummelig, når du puster ud igen. Så I, der lytter med derude, kan i princippet gøre det samme. Luk jeres øjne, og så prøv at mærke temperaturforskellen i næsefløjen. Så den er faktisk mere skarp og kold, når du trækker vejret ind, og mere mild og rummelig, når du puster ud igen. Hvis du virkelig putter alt din fokus på at bare mærke den her temperaturforskel, så et kort øjeblik, så træder du faktisk tilbage fra at være dine tanker. Fordi du sætter alt din fokus på at mærke, Gud, vinden er kold og skarp, når jeg trækker vejret ind, og mere mild og rummelig, når jeg puster ud igen. Så kan man træde et skridt tilbage og kigge op på tankerne, der bare svæver forbi som skyer på himlen. I det øjeblik opdager man ikke er sine tanker, fordi du kan kigge op på dem. Så der er noget inde i dig, der observerer, lige så vel som du også kan observere dine følelser. Okay, jeg får følelser nu, det er angst, det sætter sig i hjertet, det er sort, det er ved at kvæle mig, måske sidder det i halsen. Alle de her ting med at observere det, der foregår, hvor du viser, at du har dig selv i ro. Følelser af kemi i kroppen, der kommer og går. Tanker er i princippet også en form for kemi, der kommer og går. Men hvis du kan være den, der stiller dig bagved og jagttager det, så kan du engang imellem få en pause for det der liv der. Hvordan får man det ned til et råd? Det var... det var et langt råd. Det var et meget langt råd. Tro ikke på dine tanker altid. Lad være med at tro, du er dine tanker. Det er et godt råd. Faktisk noget, som har været enormt stort for mig de sidste års tid. Okay. Så jeg kan kun virkelig vouch for det. Inside Out Revolution af Michael Neal. Nå, fedt. Snakker også om det. Dejligt. Det er livsændrende. Det er det. Jeg vil også gå så langt som sige, det synes jeg også, den her snak har været for det. Ja, men det synes jeg også. Jeg håber fandme, man bliver taget godt imod. Og husk at være blevet ved hinanden og ved mig derude. Og du skal stå ros for, først og fremmest, du har lyst til at deltage, det er jeg meget glad for, men mest af alt også, at du er dukket op på den måde, du er i dag, og med det måde, du har vist. Det har givet en helt særlig samtale, og det skal du have stort tak for. Ja, jeg har kun kærlige intentioner. Det skal du bare vide. Det skal du bare vide, dig der lytter med. Tak.